Tjernobyl-katastrofen. Den 26. april 1986 skete ulykken på Tjernobyl-atomkraftværket i Ukraine. Vil man prøve at give atomkernen ekstra meget hastighed i håbet om at det kunne spare energi i den lange ende, altså på lang sigt, ikke? Dengang var Tjernobyl-atomkraftværket i Ukraine i direkte kompetens hos de centrale myndigheder i Sovjetunionen. Da reaktor 4 ikke kan holde kraften inde, sker det uheldigt, at kraftværket bryder ud i en eksplosion og brand. Men det var ikke bare en normal eksplosion. Eksplosionen frigav store mængder radioaktiv forurening i atmosfæren, som spredte over store dele af Vest-Sovjetunionen og Europa. I den historiske sammenligning er Tjernobyl-katastrofen almindeligt anset for at have været den værste atomkraftværks ulykke i historien, og at kun en af to klassificeret som en niveau 7 arrangement på International Nuclear Event Scale. Det er International Nuclear Event Scale er en international kraftskala for atomkraftsprængninger. Den hårde kamp for at indeholde forureningerne og afværge en større katastrofe i sidste ende havde involveret over 500.000 arbejdere og anslået til at koste 18 milliarder rubler. Det officielle antal, der er registreret af de tilskadekomne, var på er 31 dræbt. Men det var følgevirkningerne af atomkraftværkssprængningen. Forurening. Der er stor usikkerhed omkring, hvor meget der blev givet, da reaktor nummer 4 i Tjernobyl atomkraftværket eksploderede. Sovjetisk videnskabsfolk havde meddelt, at reaktoren indeholdt omkring 200 tons atombrændsel i form af uranoxid og fusionsprodukter. De fleste eksperter formoder ifølge mange målinger, at der er blevet frigivet mellem 3,8 og 20% af indholdet. Til gengæld rapporterede ukrainske studier, at reaktoren over 15 år viser, at 95% af atombrændsel stadigvæk er inde i reaktoren. Hvor stort areal er påvirket? De varme gasser fra den brændende grafit transporterede den radioaktive substans over 1500 meter op i atmosfæren. På grund af et skiftende vejrforhold i dagene efter ulykken spredte atomforureningen sig til store dele af verden. Ved hjælp af vind, regn med mere blev forureningen spredt til jorden og vandet, hvorved det indtrådte i fødekæderne via planter og dyr. Radioaktiv jod har en halveringstid på 8 dage, og forureningen derfra var således alvorligst de første uger. Radioaktiv cesium har en halveringstid på 30 år, og den er stadig den mest spredte isotop. Mellem 125.000 og 146.000 kvadratkilometer vurderes at være forurenet med cesium. Cesium er et grundstof, som man kan finde i naturen. Der er også bekymringer over strontium, der har en halveringstid på 29 år, og plutonium 241 og dets mange nedbrydningsprodukter. Nogle har en halveringstid på 24.400 år. Mere end 5% af Ukraine, Finland, Sverige er blevet stærkt forurenet, ja. Mere end 80% af Moldova, den europæiske del af Tyrkiet, Slovenien, Schweiz, Østrig og Slovakiet, samt 44% af Tyskland blev forurenet i en mindre grad.